Men nu nede på jeres galler, som synes, det var lidt tøse, men bare sendte et par billeder op af kassen. Ja, det kan det godt se. Så en lige hurtig gennemgang. Bilen med sig selv. Hvis jeg ellers gider holde kamera stille. som I kan se. Lige mountet et lille GoPro på vingen. Jeg havde først mountet på snuden og på taget, men klisteret holdt sgu ikke rigtigt til, at det blev kødt ind i noget, så jeg kan lige længe videoer til også. Og ellers sådan. Det er ganske udmærket. 2,4 GHz. Og køb selvfølgelig en lader med til. Det skal der jo til. En lille alarmtingest, når man nu kører til batteri, det ikke går i understrøm, eller det kører flat, som de kalder det. Og jeg vil køre lidt mere, jeg må lige til godt sige, der er lidt sådan lidt pause. Men ja, den sidder selvfølgelig på hovedet. Genialt. Så vi lige kan vende det lidt. Lad os se. Den skal vende sådan. Sådan tænker jeg der, ja. Jeg giver det her. 6500 volt. Ja, volt. Ja, fedt, man. Ja, mere ampere, det var sådan, det var. Og så bedre batteri. Jeg har kørt den. Jeg vil ikke sige, at jeg har kørt den flad en gang. Jeg kørte den, indtil den ikke gad mere. En gang, og hold kæft, den kunne køre stærkt ud på vejen. Ja, du er så færdig. Nu kan jeg ikke komme ud. Jo, jeg kan så. Så ja, nu er det gennemgang. Ja.